Jeg skal da lige klare. Okay. Mads, der er en parkeringsvagt, det er ham. Vi skal hoppe her. Faktisk en mand, der så et billede af ham. Ja. Han ser nok freak. De så det et polterappen. Ja, for folk tror, at du skal giftes med. At du blev tvunget til en masse. Højre. Jo, monster. Han skulle have haft slik med, Jacob. Mads, han varmer de små børnesjæle i denne højsæson. Optager du overhovedet? Ja, fanden så det jo det der. Hvordan zoomer man ind, tror du? Det kan du ikke helt. Det kan den ikke, når den filmer. Tættere på, tror jeg.